Hej med jer. Jeg hedder Kasper Lykke Frederiksen, 32 år gammel og bor i Kristrup. Jeg vil lige kort fortælle om, hvorfor I skal ansætte mig som fodboldkonsulent. Og så håber jeg selvfølgelig ikke, at det fine Chelsea-logo det gør, at jeg automatisk fravælger mig. Men fodbold og foreningsliv har betydet alt for mig. Lige fra jeg fik min første bold ved fødderne som 4-årig, til mit valg af uddannelse og mit arbejde. Altså jeg valgte at læse idræt på Aalborg Universitet, fordi jeg elsker foreningslivet og fodbold. Ansat i Randers Kommune som idrætskonsulent først, og så efterfølgende som udviklingskoordinator på Aarhus Idrætsforening. Alt sammen fordi, at jeg elsker foreningslivet, så fodbolden det er jo den bedste sport. Jeg er klar som noget først, når I ansætter mig, til at kontakte de forskellige fodboldklubber i Østjylland, skabe en god relation til dem. De gode relationer, det er alfa og omega, så vi sammen kan udvikle fodboldklubberne og skabe de bedste rammer for børnene. Noget af det har jeg arbejdet rigtig meget med i min tid hos Randers Kommune og hos Aarhus Idrætsforening. Det er forskellige tiltag. Her har jeg lige lavet en fin planche, hvor nogle af de tiltag, vi kan arbejde med på banen, det er DGI's tilbud. Fantastisk tilbud, som vi skal med ind i foreningerne. Noget trænerudvikling, træning er alfa og omega, så derfor skal vi klemme på både fodboldfagligt, didaktisk og pædagogisk. Det gode træningsmiljø og fodbold i børneholdet skal vi huske på. Det er børnene først og fremmest, så må de voksne lige. Og har jeg arbejdet i en tid som udviklingskoordinator på Aarhus Idrætsforening. Jeg arbejder rigtig meget på udvikling af det historiske, udvikling af bestyrelsen, udvikling af foreningsledere og udvalg, kører forskellige udviklingsforløb, kører nogle processer, hvordan vi kommer frem til rigtig gode resultater. Forældresamarbejdet, det er vigtigt. Forældre de kan være de bedste, de kan også være de værste. Og så frivillighed, det fylder rigtig meget hos mig. Jeg selv er rigtig meget frivillig, og vi kan ikke have nogen forening uden frivillige. Derudover er der forskellige ting, som er vigtige for, at vi overordnet set kan skabe de bedste fodboldklubber i Østjylland og skabe de bedste rammer for børnefodbolden. Jeg kan så meget, og jeg er klar på at vise det til en eventuel samtale.